I denne udgave af Agri i Tech Media skal du med her til det vestlige Lolland, hvor over 40 veterantraktorer skal på auktion. Det sker på Kapow-auktioner sidst på ugen, og den her film, ja, der får du indblik i, hvad det er for nogle traktorer, der blandt andet skal på auktion. Der er blandt andet nogle sjældenheder, og der er også nogle mere kendte traktorer her i samlingen på over 40 veterantraktorer. Og du skal med, det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses lige om lidt. Og så står jeg her sammen med Hans. Goddag, Hans. Goddag. Og Hans, du har jo over 40 traktorer til at stå, veterantraktorer til at stå her bagved dig, der skal på auktion her. Ja. Lidt. Ja. Og der er lidt af enhver smag, kan man så roligt sige. Det er en blandet anhandel. Det er blandet anhandel, ja. Vi kan jo prøve at gå ind og kigge på, hvad der gemmer sig. Skal vi ikke det? Ja, lad os det. Først og fremmest, så står der jo tre fine eksemplarer her bagved dig. Ja, en Ford Supermajor og så en Hanomag. Ja. Og man kan sige, at Hanomagen, det er jo en ret så speciel traktor på vores breddegrader. Ja. Det er jo tysk. Ja. Og så vidt jeg er orienteret, så er det det, der senere blev til Mercedes. Ja. Ja, lige præcis. Den går helt fantastisk. Men den har en helt speciel motorgang. Er det ikke fantastisk? Jo. Jeg er ikke i tvivl om, der er kompressioner, og den kører på alle cylinderne og så videre. Skal du have trillentur, eller? Ja, det kan du godt lige gøre, ja. Lige her ved siden af, der står der jo om nogen en speciel traktor. Hvad er det, vi har her? Det er, jamen, nu siger du traktor, og det er det også. Fordi det her i midten, det er det, der bliver kaldt en McCormick 1020. Ja. Som er en amerikaner traktor, der er taget hjem til Ringsted og bygget om til en vejtrumle. Ja. Og det har de primært gjort ved at pulte noget jern i den. Den er sindssygt tung. Ja. Hvad tror du, den vejer? Jeg har ingen idé. Den er... Mit bud vil være 8 tons, uden at jeg ved det. Ja. Men den er virkelig, virkelig tung at flytte med. Det er også derfor, den står her midt i det hele. Det er ikke sådan, at man bare lige flytter? Nej, det er det ikke. Ja. Vi skal flytte den inden aktionen, der skal vi have en stor traktor op og manøvrere den rundt. Ja. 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 Og resten af traktoren, der skal på auktion, de gemmer sig herinde i laden. Ja. Og hvordan er det? Det er cirka 40 traktorer. Det er, 42. 42 traktorer, ja. Ja. Og nogle af dem er i rigtig god stand, og nogle i knap så god stand. Men nu prøver vi lige at gå dem igennem her, så kan man se, hvad der gemmer sig. Og vi kan starte med den McCormick, der står her. Det er jo faktisk næsten den samme som tromlen derude. Det er den samme. Ja. Det er den traktor, der er bygget om til tromlen. Ja. Og det er det, der... Den bliver kaldt en McCormick 1020. Ja. Om det så er den rigtige modelbetegnelse, det er jeg i tvivl om. Og den står på jernhjul. Det er også en af samlingens ældste traktorer. Det er den ældste. Ja. Hvornår er den fra, ved du det? Cirka 1920. Ja. Okay. Og det er en benziner? Ja. Det er en, jeg ved ikke, hvor stor motoren er, men det er jo sådan en traktor, der har ydet 25 heste på cirka en 4 liters motor. Altså, og den er
den er virkelig umulig at dreje rundt i, i ja. Håndsvingen. Der skal nogle kræfter til. Ja. Så, ja. Men det er den ældste i samlingen. Og nu når vi siger Macomic, så kan vi bevæge os lidt over nogle af de andre røde, der står her omkring. Her der står der faktisk en hel del af de her farmeltraktorer. Ja, det er jo det samme. Det er Macomic, men så det sjove er jo, at det hedder ikke Farmal, det hedder Farm All. Mm. Fordi det var Macomic traktor og Farm All, det var bare en modelbetegnelse for dem, hvor man kunne stille forhjulene og ja. Altså akslerne på til rækkeafgrøder. Ja, ja. Det hed Macomic Farm All, og i Europa blev det så til Farmal. Mm. Ja, og det er noget af det, der fylder mest her i samlingen, der er jo... Der er 8, ikke? Ja. Plus tromlen, det er jo, kan man sige, ikke? Det også, ja. Ja. Så der er 9 af de der, som senere blev til international. Ja. Og det kan man se, det står der også på flere af dem. Det står der faktisk på den der, WD4. Der står faktisk international også. Ja. Ja. Så det flyder let, hvornår de... Og det der, det er også en farmal, men der var en, der fortalte mig, at det er så en, der er lavet i Tyskland. Okay, ja. Så det er jo et eller andet tysk traktor, de har købt og kaldt farmal for muligt, ja. Ikke? Men det her, det er i hvert fald en af de her, altså Farmal M her, det er en af de her klassiske amerikanere. Ja, det er sådan en stor, imponerende amerikanertraktor. Lang og høj og så videre. Der står benzineren, og der står dieselen. Og dieselen står derfor. Og de kan begge to køre. De kan også begge to køre? Ja. Og hvordan er det her i samlingen? Det er cirka halvdelen af traktoren, der kan køre og starte sådan. Jeg har brugt meget tid på at få startet dem op her til aktionen, og jeg har været igennem cirka halvdelen, ja. Det tager lidt tid. Ja, for det er så simpelthen helt vildt traktor. Ja. Og du siger, Hans, det her det er en af de sjoveste at starte op. Det synes jeg. Ja. Det er nok også, fordi vi altid har været internationale folk, ikke? Ja. Men altså, det er jo en amerikaner diesel. Og amerikanerne, de var noget sent til at komme i gang med dieselmotorer, så det er jo i hvert fald noget af det første amerikanske dieseltraktor, så vidt jeg ved. Mm. Ja. Derfor synes jeg, at den er sjov. Ja. Og så går den bare godt i motoren. Ja, det må man sige. Ja. Så man kan godt køre forskel på sådan en 4-cylinder og så en 3-cylinder på linjer. Men den sprang jo bare i gang, den her, Hans. Fuldstændig. Ja. Og det var egentlig bare, fordi der var en, der fortalte mig, det var den der Volvo B-motor. Volvo B20-motor. Okay, ja. Eller B18, eller hvad pokker de ja. Havde. Som lå i de gamle... I bilerne der. Ja, Amazonen og så ja. Videre, ikke? Den skulle være fuldstændig identisk. Mm-hmm. Og den kan jeg også starte med. Det er bare lige, så kører den. Så springer den i gang. Ja, det gør så mis. Ja. Ja. Ellers har jeg ikke brugt... meget tid på benzintraktorer her på at få startet op til aktionen, fordi jeg er bedre til diesel. Ja, ja, så, ja det er det. Men, men lige den her, det var en no-brainer. En gammel Volvo, den skal jo starte. Er det ikke ja. Sådan? Ford Major fra 1927. Også med jernhjul. Også med jernhjul. Ja. Har været startet. Jeg har kørt med den som ja. Ung. Ja. Så blev det til Klods Major. Og hvis man kigger på dem, på motorblokken, så er det fuldstændig samme motorblok. Ja. Det er bare
resten af traktoren, der er lidt mere moderne eller et eller andet. Ja. Klodsmajor, ja. Så kommer vi over i Ford Major. Benzin. Den har vi her. Ja. Står der. Så blev det til Major Diesel. Ja. Og Major Supermajor, Ford Supermajor, den står så udenfor. Det er sådan, der står udenfor, hvor vi startede. Ja, ja, ja. Og fra Ford bevæger vi os over til Nuffield. Ja, engelsk. Det, der senere blev til Leyland. Ja. Det var faktisk sådan noget, min far, da jeg var barn, der havde vi brugt dem. Okay, ja. Det her, det er så kun en 3-cylinder diesel, ja. Og står der en 4-cylinder benziner bagved. Ja. Så også det var vist nogle ganske holdbare traktorer. Ja. Ja, ja, der har faktisk kørt flere af dem i Danmark, jo. I gamle lande. Ja, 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 ja. Og mens der har kørt flere Nuffield i Danmark, så er noget af det, der kører knap så mange af i Danmark, det er en fransk mand, der står her, en Renault. Ja. Og det er jo virkelig et scoop, den her. Ret speciel traktor. Den er ikke så almindelig vist, så vidt jeg har forstået. Nej, det er det. Og så er det jo sådan noget, der er lavet til franske vinmarker, kan man se, når man kigger på bredden. Ja, ja, det er det. Så, det er en ret smal traktor. Men det er ikke noget, der har været meget i Danmark vist. Og en traktor, det får for sin tid. Prøv lige at tage motoren af, for der er faktisk afskærmet ret flot i forhold til de andre traktorer på samme tid. Ja. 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 Det har mest været til pynt, tror jeg. Ja. At, med al det afskærmning. Ja, men når vi snakker om design og sådan noget der, fordi det er jo noget design, efter min mening. Ja. Det er jo ikke noget, der har noget formål. Nej. End at starte og samle en masse støv. Mm, ja. Så er det også lidt sjovt at rode med det tyske. Ja. Fordi når først roder med sådan en Deutz eller en Hanomag, så er du ikke i tvivl om, det kommer fra Tyskland. Ja. Det er bare lavet på en lidt anden måde. Mm. Masser af gear. De er springfyldt med gear, de her Deutzer, og så er den jo selvfølgelig luftkølet. Ja, det er også specielt. Og den har jeg også haft i gang. Den er ikke så nem, fordi sådan en der, den skal altså bare forvarmes. Mm. Men den har været i gang. Ja, og så står der en ældre 2-cylinder Deutz der. Ja, en 2-cylinder, ja. Ja, og den kommer faktisk fra en lokal gods hernede, der hedder Sølsted Gård. Okay, ja. Og siden af de to grønne Deutzer her, der står der en grøn amerikaner. Ja, en John Deere. Ja. Og det er jo også nu, når vi taler specielt traktor og designer. Altså, det her, det er specielt. Her, ja, her det ligger, er virkelig specielt. Her, der ligger motoren ned. Det hele er omvendt, altså. Kromtapsakslen ligger på den led der, hvordan de så har fået lavet differentiale og gear og sådan noget, det ved jeg ikke. Men stemplerne ligger jo ned og slår den vej der. Så, og så er den jo så med sammenstillet forhjul. Ja. Det så var der så også andre traktormærker, der lavede. Farmal har også gjort det meget, fordi det brugte man formodentlig i USA, jeg ved det ikke. Det er rigtigt, ikke amerikaner, så de kører i majsrækkerne. Ja. Jeg har faktisk snakket med ham, som hvis far købte den i sin tid hernede. Han har henvendt sig til mig, efter han har set det på nettet. Og han kan fortælle, at den her, den er faktisk solgt med bred foraksel. Okay, så den er simpelthen lavet om. Og så den blev lavet om på et tidspunkt til det originale. Så den faktisk kørt i Danmark fra ny, den her? Den her, der har kørt hernede på Lolland fra okay. ny. Ja. Ja, okay. Det har den. Og den stammer fra noget familie, i der stod den, som så ikke er her mere, hvor vi fik den fra. Ja, okay. Så. Men den skulle være blevet købt fra ny hos Leo Due i Nakskov. Okay, ja. Så der er faktisk lidt lokal lollandsk historie der. Ja, det er der. Det er der så desværre ikke på dem alle sammen, jo, kan man sige. Nej, det er det. Men lige så. Den her, der er lidt lokal historie. Ja, ja. Og det er jo lidt sjovt, at manden, som hvis far har købt den, han så kan se det. Han kunne se det på noget med bagakslerne og sådan noget der. Ja. Så den skilte sig lidt ud. Ja. Og generelt kørte der ikke mange der i Danmark dengang, ja. Så. Det er sig selv også lidt specielt og unikt. Ja, det er nok. Det er nok. Altså, jeg besøger en kammerat i går aften, og han sagde, at der kører jo masser af dem derovre. Mm. Den har været meget i USA. Ja, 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 der er det udbredt. Så. Knap så udbredt herhjemme. Ja. Men, ja. Og fra de grønne traktorer, der går vi over til det gråt. Eller de grå. Til de engelske, ja. Ja. Her står der et hav af de her færgesner. Ja, det er fordi, dem var der mange af. Ja. Det er lidt mere udbredt i Danmark. Der var mange af dem. Det var jo efter krigen. Jeg ved ikke, om der også var noget Marshall. Det der Farmal og det amerikanske og sådan noget, det kom jo meget på grund af Marshallhjælpen. Ja. Men det gjorde det engelske nok også. Mm. Plus, at grunden til, at de blev så populære, det var jo fordi, at det var en lille, let traktor, men der kunne stadigvæk trække en plov, der var lige så stor som de andre, fordi at det var Ferguson, der opfandt vektorføringen. Ja. Og lige præcis trepunktsstiften, det er jo ret unikt for den her. Så det var en fantastisk pløjetraktor. Ja.
Ja. Så det er derfor, den blev vældig populær. Så har den sikkert heller ikke været vanvittigt dyre, kunne jeg forestille mig. Ja. Så. Og hvor mange færgesner er der på auktionen her? Ja, men der står jo så 4, 5, 6, 7, ikke? Ja. Ja. Og der står 4 benziner, grå færgesnerne, som kalder det. Mm. Og så står der så dieseludgaven, ja. Grå diesel, og så en eller anden sådan speciel jubilæumsmodel, eller jeg ved ikke hvorfor, der altid er blevet kaldt guldfuglen. Ja. Det er sådan lidt en luksusmodel med, der er sådan lidt mere finish over, ikke? Ja, med en guldkrop her. Ja, ja. Ja. Og sådan lidt smart herovre. Okay, ja, okay. Ja, ja. Så. Der kan lidt mere ud af den. Ja. Ja. Og så bagved, der står så en større, lidt nyere 65'er. Ja, efter den er blevet rød. Ja. Ja. Den går bare godt i motoren. Mm. Ja. Så. Ja. Og den er så købt op på Sjælland, kan man sige, hos Siversen i, det er i Roskilde, ikke? Ja. O. Siversen i Roskilde. Så er også en lille smule lokal historie her. Ja, ja, det er så. Eller i hvert fald dansk historie. Ja. Ja. I hvert fald historie, ikke? Ja. Og hernede, der gemmer der sig en noget speciel traktor, en David Brown. En David Brown, ja. Cropmaster, tror jeg, den blev kaldt. Ja. Ja, den er bare speciel, ikke? Og der er nok ikke så mange af dem. Den er ikke sådan i speciel god stand, kan man sige. Og det er med dobbeltsæde og. Ja, familiesæde. Ja, ret i højre side her. Ja, ja. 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 Men så er de er ikke så gode stand, dem der står hernede. Det er den, altså dem der står herovre i hjørnet, det er terræn og skær reservedel. Ja, det er reservedels traktor, ja. Ikke? Ja, og hvad er det? Det er Ferguson'er? Det er 3 Ferguson'er og en Volvo T25, okay. Der står her. Ja. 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 Og nu når du siger Volvo, så står der også et par Volvo her. Ja, og det er der almindelige T25 benziner. Ja. Ja, dem er der vist også mange af. Det var også en rimelig populær traktor. Det var ret populær traktor i ja. Skandinavien, ja. Ja, ja. Ja. Så. Yes. Ja, og noget der måske også er lidt upopulært, det er nogle kanadiske traktorer, du ser stå. Ja. 4 Alice Kalmers. Ja. 2 benziner og 2 diesler. Og det er jo også en ret speciel traktor her på danske breddegrader. Ja. Så vidt jeg har forstået, så er de blevet handlet lokalt. Okay, ja. Og derfor er der måske nogle stykker af dem hernede på Lolland. Mm. Så. Ja. Og det er kanadiske traktorer? Det er kanadiske traktorer, som vel blev opkøbt af eller fusioneret med Fiat jo, og blev til Fiat Alice. Ja. Ja. Så. Ja. Og de tog også farven med sig. Ja, det kan man sige. Ja. Ja, det er måske der, at trumnørfarven den kommer fra. Ja, det kan sagtens ske. Ja. Ja. Og der er 2 benziner og 2 diesler her. Ja. Ja. De 2 første her, det er diesler, og de 2 sidste er benziner, ikke? Ja. Og på den måde kommer vi til vejs ende her i filmen om de over 40 veterantraktorer, der skal på auktion ved Kapau Auktioner. Og en ret stor del af samlingen her, ja, det er Farmel-traktorer. Og kunne du tænke dig at vide mere om de her Farmel-traktorer? Ja, så i beskrivelsen herunder, der er der et link til den film, jeg lavede op fra Niels Pedersen og hans familie på Sjælland, der har samlet på de her Farmel-traktorer igennem rigtig lang tid. Og der gennemgår vi så også flere af de modeller, som er her på auktionen på Lolland på Kapau Auktioner. Tak fordi I så med, og husk at trykke subscribe og slå klokken til, hvis I kunne lide indholdet, så får I nemlig notifikationer næste gang, der kommer nyt indhold her på Agritech Medias YouTube-kanal.